Halløjsa YouTube. Velkommen til den her video, altså 20 special. Jeg kan se, at jeg har 20 abonnementer og 80 videovisninger. Som er rigtig dårligt af mig at producere. Det er det, jeg har. Not good. Nej. Land Danmark, bla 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 bla. Og ikke engang nogen beskrivelse. Gennem videoer, 3 videoer. Ej, det var ikke godt der. Kan I se det? Hvid baggrund. Det skal du sgu have fikset, mand. I dag klokken 6 aften, jeg skal snart til at spise. Efter jeg har spist, så lover jeg for, denne kanal, den har jeg tænkt mig at bruge hele aften her i dag. Og der kommer episode 2 ud efter den her video, som jeg har, så jeg bare lige har noget at kigge på, mens jeg redigerer alt det der, eller laver en baggrund og alt det der. Men det var bare det, jeg vil sige. Og håber, at vi kunne lide det. I baggrunden, det hele andre kanaler skal der på. Min by skal der også stå. Beskrives. Det skal bare køre det her. Står jeg. Tror jeg ikke gør. Nå, men jeg siger bare AJHD. AJHDDK. Hvorfor jeg filmer med Camtasia? Hvor jeg ikke lige gad at filme med Fwebs her. Nå. AJHDDK. Signing out. Ej, det er måske lidt Brian fan. Nå, farvel og tak for i aften.